Hej, hej, mit navn er Brian. Du er landet på DDB stream. Nej, du er landet på Den Danske Brumbasse i min kanal. Velkommen til. Jeg har fået en julegave af min datter. Så den er lige her. Så den vil jeg lige starte med. Og der står saftsus med den bedste far. Nej, der står til den bedste far fra den bedste datter. Nej, hvor hun så... Åh, hun er så sød, den lille pæ. Sådan der, og... Lad os se. Hun har selv pakket den ind. Var hun dygtig. Det var godt. Jeg tænker bare lige, at jeg gør sådan her, for jeg kunne se, at der var bare rigtig meget tape om på den anden side. Så jeg er sådan lidt spændt på at se, hvad delen hun har haft gang i, fordi der sætter tape der. Skal vi lige passe på, at vi ikke ødelægger noget. Sådan. Så kom den af. Og nej, en Mojo. Den har jeg ikke set før, så den synes jeg faktisk, den er lidt skæg, den her. Jeg havde sådan en stærk opbevisning om, at det var da selvfølgelig bare et billede af min datter, så det skal jeg da bare glæde mig til at åbne. Ja, selvfølgelig skal det. Men nej, det er en Mojo. Jeg kan godt mærke, at min datter, hun får mere og mere humor. Det er faktisk lidt fedt. Det er bare tosset cool. Nå, men den ligger jeg lige herover. Så er der Mojo Jojo. Det er der en tegnefilm, der hedder. Ja, det er så ikke en tegnefilm. Det er en tegnefilmsfigur, ikke, Brian? Jo, det er også rigtigt. Det er en tegnefilmsfigur. Julegave, yes. Så fik jeg også en af min dejlige lille pige fra, og hun er ikke lille. Det er fordi, hun er bare sød, og hun har givet mig den her, og det er bare dejligt. Så den vil jeg da lige pakke ud, altså, uden at ødelægge forhåbentlig. Jeg kan se, der er sådan en fin, ja, der er sådan en her om bagpå. Nu skal vi se, hvor den henne, og alt det lys der, kan vi få den. Sådan her, sådan en er der, så jeg ved så ikke, hvad den viser, hvad den ikke viser, hvad den gør, hvad den ikke gør. Hvis der er en kupon... Nøj! Jeg kan godt lide chokolade, og det er chokolade. Nøj, det er chokolade! Så det er cool, Der er simpelthen lige sådan nogle snøffelbar der til mig. Det glæder jeg mig meget til. Især den hvide chokolade, men jeg frygter lidt, der er noget, der er kaffe i. Men ved du hvad? Så må jeg bare slutte, og så må jeg skylle efter med Pepsi Max. Og hvis Pepsi Max skulle have lyst til at sponsorere noget som helst her på kanalen, så skal de være hjertens velkommen. Gør! Jeg bestilte engang nogle t-shirts i forskellige farver, for jeg tænkte, der skal farve på kanalen, det bliver så fedt. Farve på kanalen, ikke? Så jeg valgte en gul og en orange og en grøn og en blå og en rød, ikke? Yes. Men dem her, trods at det er XXL... så sidder de bare lige stramt nok på hambrierne. Så nu håber jeg ikke, at der, hvor jeg har bestilt fra, er det samme sted. Fordi det vil da næsten være synd, jo. Det vil næsten være tavlig-avlig. Fordi så er jeg tilbage til spor 1, jo. Og det er ikke fint, når man er sådan noget. Det er typisk mig at lave sådan nogle forsømte forhandlinger. Så lad os lige se. Er det samme bluse t-shirt-mærke? Hvor er du henne, t-shirt-mærke? Der er simpelthen ingen t-shirt-mærke i. Jo, der. Og det her, det er en 3XL nemlig. Så jeg tænker, der er måske en sandsynlighed for, at jeg godt kan være i den her. Men en 3XL, så synes jeg, det gør, den ser lille ud. Nå, det gør den måske. Nej, det gør den faktisk ikke. Den har faktisk en rigtig god størrelse. Det har den faktisk. Kontra dem derovre, de er godt nok lige små nok. Så det var sådan set den der. Og der har jeg bestilt en grøn og en... Jeg har da ikke bestilt en grå. Har jeg bestilt en grå? Det var da godt nok kedeligt. Det var tysk på en godt nok. Hvad har jeg gjort det? Det kan jeg ikke huske. Hvad det er? Fulde apparat, mand. Nej. Totalt spryget hele tiden. Nej, overhovedet ikke. Men jo, der er en gul, en grå, en blå, en rød, en grøn. Og jeg tænker, det er godt med farver på. Så skal vi bare lige have lagt et tryk på t-shirten. Så det bliver lige næste opgave. Den skal vi også lige have fundet tid til. Jøber. Kan den være derovre måske, den stak der? Ja, det kan den godt. Godt! Så er der jo så den her bitte buff her, den skal også have noget foder en gang imellem, så der har jeg også bestilt noget foder fra, fordi hun skal da have noget at spise, det bliver hun nødt til. Jeg vil ikke reklamere for det, fordi det her, de sponsorer ingenting her.
som jeg overhovedet ingenting. Men jeg vil gerne have lov at sige, at det er et dansk firma, og det er... jeg er faktisk lidt fascineret af det. Hvorfor? Fordi det er et dansk firma. Dansk firma, det er bare fedt, det er godt. Okay, de giver sig bolse. Det er ikke så meget derfor. Det er mere fordi, at det er dansk firma, og dansk firma, det synes jeg bare, det er fedt. Jeg kan så se, at man skal passe på med at bruge meget skarp genstande for at ligesom åbne den her, fordi nu er der allerede hul i posen, så det vil sige sig, at så er varekompakningen jo ligesom gået i stykker. Så vi skal lige have dem have den ud, og så pakke i nogle... de har gjort det igen. Du jømmer, om de ikke har gjort det igen. Det her kan jeg godt lide ved dem. Det må jeg aldrig tilstå. Nok med, at du bestiller sådan noget mad her til dem, fra dem, ikke? Så bestiller du lige sådan en pose folie her. Der er 4 kilo. Og det er fint nok. Det er slet ikke det. Nej, det der egentlig er sjovt, det er, at de sender dem her med. Så får man lige sådan en pind her. Og Kirsten, hun er vild med det her. Altså, når det kommer til guffere, så tager jeg dem her, ikke? Så åbner jeg den op, og så klipper jeg den ned i midten, og så klipper jeg den i stykker. Fordi så var den længere tid, i stedet for bare lige at håndtere, smide sådan ind i kæften på hende, så er den jo væk på, og det jeg lover dig for, at de er hurtigt væk. Den anden måde her, der får hun lidt ud af dem, så der tager jeg så hendes kludetæppe, og så putter jeg det ned forskellige steder, ikke særlig mange, men nok til, at hun bruger sin snudeskaft helt vildt. I går, der faldt hun i søvn, efter hun været over at finde guffer. Men jeg skal også love dig for, at det er sådan noget... Det var det eneste, jeg kunne høre det udefra, og det går lige i hjernen, så hun bliver træt. Så det er fedt. Apropos fedt, så har jeg jo så på et tidspunkt i mine unge dage investeret i. Jeg ved godt, den ikke er ren. Det er okay. Det er okay. Jeg lavede mad i den her i går, og så har jeg... men den virker stadigvæk, og det er det, der er hele pointen her. Det er, den her den virker stadigvæk, for den har ikke været sådan rigtig mange gange inde i opvaskemaskinen kontra denne her. Og det er begge to samme type pande fra samme virksomhed. Og jeg vil ikke lige vise dig bunden, fordi så har du nok gættet, hvad stegepanden hedder, hvis du ikke kan se det i forvejen. Og det er bare rigtig fint. Bortset fra skidtet kan ikke gå i opvaskemaskinen, hvilket jeg har, og jeg er simpelthen så glad for at putte ting derinde i. Så hvad gør jeg? Jo, jeg er begyndt at brænde alt muligt fast på midten. Så det eneste, der egentlig er tilbage... der er brugbar, det er yderstykket her. Der her kan man så stege en medister, så det er smart nok. Bortset fra, at den får altså ikke særlig meget varme, som hvis den ligger inde på midten, så du bruger faktisk masser af energi på at varme hele panden op for at komme ud til. Og det er fjolle, især i disse tider. Så jeg stiller lige den derovre stille og roligt, uden at smadre min wok, som stadigvæk fungerer. Så det, der er i den her ekstrem sture kasse her, jo dog, det skal jeg lige vise dig, hvad det er for noget. Dog. Det er nemlig lige præcis en frikadelle. Laver. En frikadelle laver. Ja, lige præcis. Nu skal vi se, om vi overhovedet kan få den ud herfra. De har simpelthen pakket den så godt ind, Brynne. Ja, det skal jeg love for dig. De har godt nok pakket den rigtig godt ind, dem der balammer. Der var med den der låg. Okay. De har sendt mig en masse af det her papir her. Hvorfor har man ikke valgt en mindre kasse? Jeg spørger bare. Og man får delen, at man kunne have valgt en mindre kasse. Kunne man ikke? Nej, det kunne man ikke. Nå, okay. Der popper. Så det her, har jeg fået at vide, at det er en pande, der kan gå i opvaskemaskinen, hvilket jeg glæder mig enormt meget til, fordi jeg er så træt af, at min pande i forvejen, jeg har, kan ikke gå i opvaskemaskinen, og jeg har valgt at putte den i opvaskemaskinen, og det har så ødelagt den, og nu er den bare helt ødelagt. Og det er bare træls. Så jeg investerede i sådan en ny stegepande her. Den glæder jeg mig faktisk til, og fordi der står, og så kommer der induktion. Den kan faktisk gå på alt. Selv gas, ovn og opvaskemaskinen. Det er lige præcis det, jeg synes, der er vigtigt. Det var det mærke der. Det mærke lige der. Eller nu. Det er psykopat, man. Spørg om panden. Det, jeg så ikke bryder mig om, det er, at der ikke er noget silikonegreb på. Så hvis panden i sig selv bliver varm, så bliver det her jo nok højst sandsynligt også varm. Så jeg ender med at brænde mig rigtig mange gange på den her pande. Men nu kan jeg lave mad igen, uden at brænde skidtet på. Og det er fæg. Det er fæg. Det glæder jeg mig til. Nu skal vi lige bare for sjov skyld og nærstreger at prøve og så sammenligne sådan en grøn t-shirt med en grøn t-shirt. Ja. Det var simpelthen mig. Pak nogle gaver ud, pak nogle pakker ud, pak noget post ud. Og jeg har en pakke, der kommer snart, som jeg glæder mig rigtig meget til og koster rigtig mange penge. Det er noget puls. Men jeg glæder mig til den. Mit navn er Brian, og det her er jo den danske brumbasse. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold den flyvende. Og så er det låg på.
Kirsten, kan du for helvede ikke ligge stille, når jeg optager? Det kunne være mega fedt, hvis du kunne det. Altså bare, hvis du kunne finde ud af det. Og nu ruller jeg. Pas på, nu ruller jeg. Pas på halen. Hvor er halen henne, Kirsten? Hvor har du lagt halen? Hvor er din hale, Kirsten? Den er derovre. Ej, hvor smart. Jamen, se, nu rejser jeg mig op igen, ikke også? Fordi jeg skal videre i livet. Jeg har ikke tid til at sidde her, bare fordi du har lyst til hygge, stykke, nykke, fly. Åh, I kan lige få en kigger på Kirsten. Åh, det er buff. Har man da en lille buff? Lille buff, der. Lille buff, der. Prøv at se her, Kirsten. Prøv at se her. Ja, ja. Prøv at se her. Kan du lukke dem? Det tror jeg godt, du kan. Mm, de er derinde. Og der er også mam lige der. Ja. Men prøv at se her, prøv at se her, prøv at se her. Hvad med det? Nå, det er Kirsten Pyn. Nu skal jeg kigge her. Nu skal jeg kigge derinde. Nu skal jeg kigge derinde. Åh, oh, det er lille Kirsten Pyn. Hun vinker til her. Og så vil jeg lige høre hende. Ja. Så var det Kirsten, der signing off med. Ikke også? Ja. Åh, oh, den er så fin, den lille Kirsten Pyn. Okay. Jo. Få noget kærlighed. Okay. Farvel. Ja. Yeah. Prøv at se, hvad du kan få af det, Brian, når du skal redigere det. Og så lukker du den bare lige der.